Mors putte putte pige fars lille plop. Jeg lader hans kælde dække, jeg har sådan et tarp. Det er tirsdag i dag, og det betyder, at vi skal sige det med sang. Den person, som har et hverdagsproblem, det er Julie på 20 fra Vejgaard. Godmorgen, Julie. Godmorgen. Dit problem er, at dine venner bliver irriteret på dig. Hvorfor er det, de er så irriteret på dig, Julie? Det er fordi, jeg skal på VD hele tiden. Ja, det skal du nemlig. Fordi at du spiser nogle magnesiumpiller, der gør, at du ellers ikke kan komme af med det. Ja, men dine veninder er trætte af det, så derfor har jeg lavet en sang, som du kan synge, så du kan få noget medfølelse. Er du klar til det her, Julie? Ja, det er jeg i hvert fald. Jeg er klar til, at min kæreste kan høre med nu. Åh, oh, perfekt. Her sidder jeg alene, alle er skrevet. Jeg tror, de bedst kan lide at se dig for mig selv. Jeg er den pillespisende pige, som ingen rigtigt kan lide. Den hyppigt skidende pige, og vennerne vil være fri. Tror I da ikke, jeg er træt af mig selv? Jeg vil gerne være fri for mit tarmproblem. Men hele mit liv har jeg døjet med det. Tror I virkelig, det har været nemt? Nej, det har det ikke. Alle mine læger siger, at jeg er så dygtig. Jeg tager magnesium og er altid renset ud. Jeg er den pillespisende pige, ja, som skider helt, som hun skal. Den hyppigt pøllende pige, som aldrig har været til bal. Giv mig en chance, jeg er ikke som jer. Jeg vil også med, når I skal på toilet. Og pjatte og grine og tisse i flok. I kan også godt lugte selv. Løbet ud for at tisse, men ingen spurgte mig, om jeg vil være med. Nej, det gjorde det nemlig ikke. For jeg er den superskidende pige, hvis venner altid er sure. Den aldrig er pustede pige, magnesium med noget, der dur. Mors prutte, prutte, pige, fars lille plop. Jeg lader hans kælde dække, jeg har sunde tarm. Min veninde forstår aldrig helt, hvordan jeg dog kan lægge så mange arm. Her sidder jeg alene, jeg kan mærke, det trykker. Jeg smutter lige ud og laver bommelum. Åh, Julie, jeg håber, du synes, det var noget, der kunne bruges. Jamen, det kan det i hvert fald. Ja. Julie, kan du have en dejlig morgen. Tak for det. Tak, og i lige måde. Det er godt. Godmorgen, Julie. Godmorgen. Åh, uha. Her er... Putte, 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 putte